og fik jeg læbestift på. Vil du have det tilbage? Cagara, du er tryllekunstner, men samtidig er du faktisk ret god til i hvert fald at vise, hvordan sådan tricktyveri foregår. Nu fik jeg så ikke vise det, fordi du opdagede det. Det er så stor task i stedet for. For eksempel, hvis nu det var vendt her, og jeg sagde, kan du komme herovre? Ja. Så bare der rundt her. Så jeg skabte noget forvirring, og så har det godt. Ja, præcis. Det godt. Hvad hapsede du der? Du tog hans på. Kunne du mærke det? Nej, jeg mærker det overhovedet. Hvor er det godt. Ej, det gjorde jeg ikke. Det var bare for sjovt.